røre med fingrene. Må man ikke røre med fingrene? Hvor er det, man ikke må røre med fingrene henne? Nede i den der larmer så meget. I den, der larmer så meget, må man ikke røre den med fingrene? Nej. Nej, det må man ikke, det er rigtigt. Appelsin. Mikkel, hvordan smager din is? Magnifique. Magnifik! Det er godt. Det var godt. Nu er det blevet Hvordan smager din is, Ebi? delikat. Delikat, det var godt. Ej, så lille er den da heller ikke. Mor synes stadigvæk, det ligner som om det er en stor is. Den er lidt lille. Den er blevet lidt mindre, ikke også? Men den smager stadigvæk godt, ikke også? Men man bliver bitte af den der is. Ja, man bliver fedtet af den der is, det er rigtigt. Men vi skyller bare fingrene bagefter, ikke også?